Klargøring af mælk til kalve. På tavlen ser du, hvad du skal bruge. Her skal du bruge 2 kar og 4 bløde sutter. Læg kar og spande i trækvognen, så det er klart. Læs på tavlen, hvad du skal blande. Tilføj først 15 liter varmt vand, derefter 2,3 kg mælkepulver, der tilsammen skulle give ca. 18 liter blandet mælk. Mælketanken burde allerede være fyldt med vand, men tjek efter, at det er korrekt afmålt. Derefter tjekker du temperaturen på displayet her, som skal være mellem 40 og 41 grader. Den store beholder på gulvet indeholder mælkepulver. Det fylder du i den lille spand og vejer af det, du skal bruge. Derefter hælder du det ned i mælketanken og gør klar til at blande. Du klikker på de her 2 knapper, den til højre der, og den til venstre for at starte blandingen. Bland i ca. 2-3 minutter, til der ikke er flere klumper, og mælken er helt flydende. Sluk på de 2 knapper her og her. Til sidst tager du stikket ud og lægger på sin sædvanlige plads til venstre, som er lige her. Tag de 2 vogne ud, og nu er du klar til at give mælk.